nogle af jer, der har set mig før, så klap lige en gang. Et par stykker. Resten af jer så åbenbart ikke nok porno. Men her den anden dag, der reddede jeg en pige fra at blive voldtaget. Jeg besluttede simpelthen, at jeg ikke lige havde lyst på det tidspunkt. Men så i stedet for gik jeg så forbi en forretning, hvor der stod, alt skal væk. Så gik jeg selvfølgelig ind og tog deres kasseapparat. Det fik jeg så pænt at vide, det må man åbenbart ikke. Man har så forbandet ondt i røven flere dage efter, så jeg synes ærligt talt, vi skal lade være med det. Men jeg er 23 år og bor i Ringsted, hjemsted for gangster og gamle mennesker. Og i den opgang, jeg bor i, så har jeg boet i cirka 2 år. Og i den tid er der flyttet 24 personer ind, men ingen ud. De er alle sammen døde af alderdom. Så Ringsted er jo egentlig ikke en by. Det er bare et beskyttet værksted for retarderet og et plejehjem. Og vi har i Ringsted en festival, der varer 2 dage. Det er jo ikke en festival. Det er bare en weekend. Og det mest omdommelige på den festival er ting som Selena Ria The Dreams. Det er jo kun for børn og meget syge sjæle. Og hovednavnet på den festival er altid Kim Larsen. Jeg ved ikke, om arrangørerne har stået og tænkt, ja, nu er Ringsted hjemsted for Morten og Peter, så vi kan lige så godt samle alle de retarderede på et sted. Men altså, det manglede bare, at Bubber var konfronteret, og Sydney lige han stod for underholdningen. Men jeg vil egentlig give Morten ret. Det er det falske slå. Fordi jeg bor stort set lige bag ved den festival. Og mens den er der, så kan jeg ikke foretage mig noget i min lejlighed overhovedet. Jeg kan ikke se film, jeg kan ikke høre musik. Det eneste jeg kan, det er bare at læne mig tilbage og høre på det her. Kortslutning, alt bliver sort. Kortslutning. Ja, det ville jeg fandme ønske, der var. Ej, men helt ærligt, Selena Ria, hun er sgu da en sol. Og det siger jeg ikke bare, fordi hun ikke ville knytte med mig. Altså, jeg fik hende jo til det alligevel. Som min far altid sagde, det er ikke voldtægt, så længe hun ikke kan sige nej. Og let's face it, hvem kan sige nej til mig? Altså, ej, for at være lidt seriøs. Grunden til, at hun er en sol, det er, fordi hun hele tiden render rundt og siger, jeg er en prinsesse. Nej. Det er 2 modsætninger, der mødes, og du har sjovt nok ingen af delene. Så, og hvis du er prinsesse, så synes jeg ærligt talt, at vi skulle tage og afskaffe det kongehus lige med det samme. Det er nok, vi allerede har en derinde, der åbenbart tror, han er mere, end han er. Men nu hvor vi har fået en ny prins Henrik, kan vi så skille os af med den gamle? Men hvad sker der egentlig, hvis en kannibal bestiller en familiepizza? Og hvis familie er det? Altså hvis det er Angelina Jolies familie, så er det fair nok. Hun er lækker, og hun ser sikkert meget godt ud, dyppet i ost. Fuck. Det var mig. Vi prøver forfra. Altså, hvis det er Angelina Jolie, altså, så er det fair nok. Hun er lækker, og hun ser sikkert meget godt ud. Fyldt med ost. Men hvad nu, hvis det er Bubbers familie? Hvad gør man så? Altså, der er jo ingen, der har lyst til at spise Bubber. Ikke engang en kannibal, der ikke har spist i 4 år. Kannibaler er vel også lidt kvalitetsbevidste. Med mindre kannibalen hedder Karl Møller, så havde han sikkert Bubber dyppet i noget ost. Der var den. Men en ting, jeg virkelig ikke forstår, det er, hvem er den idiot, der har fundet på at putte champignon på pizza? Altså, jeg forstår det virkelig ikke. Ja, jeg forstår det ikke. Altså, hvis jeg får champignon på min pizza, så beder jeg altså om at få en ny med begrundelsen, der er svamp på. Jeg vil jo ikke have svamp på min pizza. Vi alle sammen ved jo godt, at hvis man skal have svampe, så er det for, at de skal ryges.
Men jeg har det egentlig ret dårligt mod utroskab. Jeg kan ikke forstå, hvorfor vi ikke bare kalder det multitasking. Så kan kvinderne også forstå, at det ikke kun er dem, der kan i gang i flere ting på en gang. Så er det meget. Tak for det.